Det var godt, vi gik indenfor, tror jeg. Hvor er Cornelia egentlig henne? Det ved jeg faktisk ikke helt. Jeg tænkte, det ved jeg ikke. Tror jeg lige, det var os. Men hun skrev nemlig bare lidt til mig, hvad vi lavede. Nå, er der nogen, der har lagt noget op, eller hvad? Jeg lagde en story på nære venner, hvor man kunne se, hvor hun spredte vand på din vandpistol. Ej, det var søde mod Poul. Du ikke skulle ikke noget op. Ja, men det var fucking sjovt. Ja, undskyld, men det var højt. Ej, det er så. Og så gik lige der lige nu alligevel. Var det derovre? Shit. Det er så sjovt. Har vi nogle planer lige? Fordi jeg havde overvejet at skrive til mine gymvenner, når vi skal sammen med dem. Vi har det planer, har vi? Ja, skal vi gøre det? Tænk os. Jo. Hvad skal vi så lave? Skal vi ikke bare være hjemme hos en eller anden hygge? Jo, det gør vi jo altid. Have. Kan vi ikke lave et eller andet? Jo, vi havde sgu da også snakket om Malmø. Jo, at vi kunne lege nogle biler og tage et eller andet sted hen. Jeg er fucking broke, og det er alle andre end dig også. Ja. Yeah. Det er ikke alle, der får sommerpenge, deres forældre. Vi kan jo også bare finde et eller andet, der måske ikke koster noget, hvis det er, at folk ikke... Ja. Hvad med telttur? Sådan en sheltertur? Det er en fucking Nej, det er en fucking god idé. Nej, det er en virkelig god idé. Ja. Det er også klædt at komme lidt ud i naturen. Det vil klæde os alle sammen at komme ud i naturen. Jo, men kan vi så ikke også skrive til de andre så? Også. Har lige en og Simon, ikke? Jo. Det. Jo. Jo, det er fint. Nej, fedt. Hvor hyggeligt. Ja. Det skulle da fucking hyggeligt. Du skulle da til Sverige med din familie. I den her weekend. Åh, fuck, det er den her weekend. Ej, fuck noget lort, så kan jeg komme ind. Ej, det er så nice. Ej, det er fucking nederen. Skal jeg bare sidde på nede og gå i Sverige? Vi laver en eller anden gård. Vi skal dedikere til dig. På alt, hvad der sker. Ja. Ej, fuck. Jeg er lidt fucking vand. Vi har et problem. Vores pizza er inde i køkkenet. Ej, så vi skal... Ej, det er bare en spil. Det er bare en spil. Skal vi bare gøre det? 3, 2, 1, dog. Jeg kan ikke gøre det. Jeg har faktisk kæmpe fortælle. Lasse, kan du gå? Jeg har ikke gået mere. Nå, kan du klare det? Jo, jeg kan godt klare det. Vi skal løbe om kap. Og vi skal løbe om kap. Det er en fucking god idé. Hvorfor vil du gøre det? Det kunne da være sjovt. Så kunne man være så hurtigt derhen. Okay, hvad skal taberen så gøre? Åh, det har jeg ikke tænkt på. Kan ikke tage en ølbunk? En ølbunk? Ja. Vi har da ikke sådan en med. Nej, men Carl, han kan da lave en. Ah. Jo, 2 sekunder. Må ikke lige du overvurder ham lidt der? Ah, man kan ikke overvurdere Carl. Det kan man ikke. Ej, det var ikke rigtigt. Han er ret vild. Okay. Okay. Det er et fyldt okay. Nej, det er ikke bøge. Er du sikker på, at jeg smager? Ej, okay, du tager en kæm. Synes du, det er blomsten? Ja. Det var lidt synd, at den skulle plukkes. Men tak. Det er ikke særlig godt for klimaet, faktisk. Nej. Det er ikke, hvad jeg tænker. Nej. Du ser ret sød ud med den, så. Ja. Hov. Ej, jeg har faktisk glemt at fortælle dig, jeg har ansøgt til sådan et aftenskolehold hos AUF. Fuck, hvor sygt. Ja. Det er faktisk om klima og bæredygtighed. Nej. Jo. Ægte? Mm. Okay. Ja, ja. Er det bare alle, der kan lave sådan noget? Ja, ja, men altså, det er ikke blevet helt til noget endnu. Altså, jeg har ikke lavet helt en plan, men jeg har ansøgt, og så kunne du komme med og være sådan... Mig? Ja, og dele dine samtaler og sådan noget. Altså, jeg er ikke underviser, men
Du hører heller ikke stjæle med mit lys. Du kan bare komme med ud og se på nogle lokaler eller sådan noget. Ja, det var meget gerne. Hmm? Blinkede du lige der til mig? Jeg blinkede ikke. Jo, du gjorde. Først blomsten og så blink. Åh, Karl. Alle blinker jo. Du er så sjov. Ja, det ikke nogle gange er lidt langsomt, ja, Lene, okay. Tror jeg. Jamen, jeg har fået så mange gaver. Hvor du er altid på et eller andet sådan no. Show eller sådan. Det kunne godt være, at det bare var mig. Ja. Ej, jeg struggler sig. Jeg første gang jeg så dig, stod du der så klart og smilte. Og lukkede mig ind til din verden og sagde, her kunne jeg hvile. Jeg vidste altid her en ansvar. Jeg tog det skridt for skridt. For aldrig at skulle miste dig og skrive en sang om det. Og indse venstre med dig. Skulle sendes op og blive mig. Som hvide skyer i det blå. Jeg ser så klart, du går på vej. Og indser, hvad jeg står med dig. Skulle sendes op og blive mig. Har I set den der grøntaske hernede? Grøn salmontaske, har I set den? En grøn salmontaske? Den er derovre. No. I don't know. Du skal sætte en pløk i. Jeg troede, den skulle her igennem sådan her. Jamen, det tror jeg også, den skal. Allerede en knude her. Nå, ja, for søren. Du har ret. Ret var ikke også ramt den der. Nej, jeg stod sådan her. Vi har ikke flere pløkker. Nej, vi mangler også. Åbenbart. Ja, hvor er det? Den kan godt nå jorden. Men den skal, bare, den skal jo bare kunne nå jorden. Pløkker. Jeg tror, der er lidt tilbage her. Tusind tak. Jeg har også fået den. Hold kæft, det er fedt. Det er jo fucking nemt at sætte op, egentlig. Det er så nemt. Jeg vil sætte det også nemt. Skal vi lige teste? Ja. Fuck. Ej. Ej, altså kan man bare ligge her og slappe af. Er der god plads? Snil. Fuck, det er fedt. Ej, det er så hyggeligt. Piger. Ja. Har vi overhovedet tænkt på mad? Ja, ja. Ej. På mig, Karl Emil har båret på det hele vejen. Ej, det er de der pølser, vi spiser. Nej. Den der dag, prøv at se. Oh. Vi har vegetarpølser, plantebaseret. Jeg kan heller ikke vide. Jeg accepterer det, okay? Vi kender godt de normale indgangsgrill, ikke? Mm. Det her, det er lavet ud af træ. God, så kører vi den klimavenden nu. Sådan, Carla. Så nu får jeg lige holde mig. Nu lige holde mig. Jeg tror, at det var den tunge gang. Du kan godt lige vaske den. Au. Filippa, det gør altså en lille smule ondt. Du er fucking spændt, altså. Ja, du trykker også lidt hårdt, synes jeg. Gør jeg ikke. Jeg trykker sådan her. Nej, det gør du ikke. Du trykker meget hårdere. Det er bare dig, der fucking har spændt. Au. Kan du ikke gøre det et andet sted? Hvor på den ellers skal jeg? Det skal jeg gøre ikke. Det her, måske. Ja, måske. Men her er du også opspændt. Du mangler lidt love. Ja, det er vist ikke nogen hemmelighed. Love mangler. Ej, ja. Vi finder en eller anden til dig. Du skal lige lidt sådan ud, og jeg kan winge dig. Jeg synes altså, jeg er ret meget ude. Ja, du er ret kræsen. Er du ikke det? Er det ikke rigtigt, Pia? Og nogle gange så er drømmefyren jo slet ikke lige ham, man regnede med, det var. Og så kan man få en overraskelse. Nana, det tror jeg måske er bedst vurderet selv. Skal jeg massere dig lidt her på armen? Ja, det må du gerne. Du er også kunst. Begge. Oh. Min ene arm bliver ligesom masseret. Du er måske lidt slasker. Ej. Åh, herlig lækker bøde. Mener du det? Ja. Hvem er det? Det er mig.
Hvad så? Du er lidt stille. Det er det der også. Ja, lidt. Altså, er du okay? Ja, ja, ja. Nu er godt. Mm-hmm. Hvad med Fred og Karle? Tror du, de vil passe godt sammen? Ja. Eller, det ved jeg faktisk ikke. Måske. Du tøver lidt. Hvad så? Jeg tror bare sådan, jeg har kendt dem virkelig, virkelig lang tid. Og sådan, de er bare meget forskellige. Men det er vi sgu også. Vi er da også meget forskellige. Hvordan er vi forskellige? Du er meget sådan god til at snakke om følelser og sådan, hvordan du har det. Ja. Hvor jeg er mere sådan, bare jeg er god til at fest. Ja. Ja, det er rigtigt. Men du er da også vildt god til at snakke med mennesker. Men det er du jo også. Det er sådan lidt på en anden måde, føler jeg. Det kan godt være. Du er meget sådan, du er god til at planlægge. Eller sådan, du planlægger alt. Ja, det gør du virkelig ikke. Det er meget sådan, jeg ender bare, hvor jeg ender. Det sker bare. Ja. Ja, det med søn er der nok lidt for, på en måde. Men hvorfor planlægger du så? Hvorfor gør du det så? Jeg tror bare sådan, jeg fik et så stort chok og sådan alt det der, som jeg ikke sådan lige havde forventet det. Ja, det ved jeg ikke. Sådan. Ja. Men måske også derfor, at det bliver en god idé ikke at planlægge så meget. Ja. Ja, det er rigtigt. Det må jeg lige øve mig lidt på. Hvad med for eksempel på os? Vores kys? Var det flagelagt? Nej, det var det faktisk ikke. Det var det ikke? Overhovedet ikke. Nå, det er da et godt første skridt. Ja. Men skal vi ikke aftale os at sådan, lade det her være lidt mere sådan ikke planlagt? Hvad mener du? Altså sådan, jeg vil godt, det er ikke sådan, det er ikke det, men bare sådan, det kunne være nice at tage det lidt mere stille og roligt. Mm. Vil du gå tilbage til de andre eller noget? Det ved jeg ikke. Nej. Jeg er ikke travlt. Nå, okay. Nå. Nå. For det ikke er mig, der er dyrt om mig lige nu. Jamen, der skal ikke være klumper i. Nej, jeg prøver at lade være. Det er faktisk ikke ulækkert. Måske lige uden smads. Ej, var det ulækkert. Det var ikke mig, der væltede den, hvad? Nej. Så er det ikke nok? Nej, okay, men det var jo faktisk i princippet dig, der væltede den. Det var dig, der stod der. Okay, men de kan jo ikke stå herovre. Nej, der er ikke solen også. Jamen, jeg tager ikke til den der. Er det ikke godt derovre? Jeg tager den. Faktisk for godt lys. Du skal ikke stå foran den. Nej, nej, men jeg kigger da bare lige. Det er jo fascinerende. Mm. Det skulle være mere bæredygtigt. Det ser altså også lidt pænere ud, synes jeg. Jeg tænker vel bare, at man putter den. Nej. De skal samles sammen, sådan her. Nå, for helvede. Sådan her. Tror du ikke, det er to hver? Jo, sådan her. Og så Nå, så bliver det så lille bord. Kæft, just det. Fred? Det virkede, da vi fyldte dem helt op. Eller sådan, vi har lige placeret min solplot, ikke? Så de lader op. Men det virkede bare det. Jamen, ja. Det var jo bare, ja. Vil du ikke gerne med over til os andre? Min mor, hun har lige skrevet sådan en lang besked, så jeg tror lige, jeg skal svare lige ordentligt på den. Okay. Men cool nu. Ja. Du kommer bare bagefter, hvis det er, ikke? Jo. Sådan lidt mærkelig stemning, tror jeg. Jeg tror, jeg går tilbage til de andre lige om lidt.
Jeg skal bare lige op i humør igen. Vi ses, mor. Hej, hej. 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 Hvad så? De andre sagde bare, at du var lidt ked af det og sådan noget. Ja. Yeah. Ja. Jeg synes bare, der er lidt mærkelig stemning mellem os, tror jeg. Jeg synes bare, det er lidt åndssvagt, at vi skal gå og være sådan lidt akavet. Altså, det er der jo ikke nogen af os, der gider. Altså, enig. Og jeg ved godt, at jeg slog op på en virkelig spontan og dum måde, men ja. Det var åndssvagt, synes jeg. Men jeg savner også svinden i dig. Okay. Ja. Jeg taber hele tiden i kævle, siden jeg slår op. Ja. Jamen, jeg er også god til kævle. Det er det. Ja. Det er derfor, jeg hele tiden taber. Fordi vi plejer altid at være sammen. Ja. Ej, ja. Men kan vi bare lige aftale, at vi lige prøver at lade være med at have den her stemning mellem os? Jo. Kan vi det? Kan alt. Okay, vi kan alt. Fint. Det er jeg glad for. Og du drikker i dag, eller hvad? Bare en smule. Og det kan du godt styre? Ja, ja. Så jeg tænker sådan, jeg er også blevet ældre og sådan noget, så okay. Jeg er styr på det. Skal vi så gå tilbage og smadre de andre i kævle? Ja, så vi kunne. Ja, det synes jeg. Kan vi prøve at sætte ordet tilbage? Tænk på, hvordan vi endte her. Hvor vi sidder nu alene i stuen. Gulvet, det brænder. Jeg må gøre mig umage, for vi har hængt længe her. Men tiden forud for, hvor vi er nu, og smukker end det her. Jeg mindes, hvis så er vi skyer med et ret skær. Svævet gennem byer, før du fik af. Jeg så slet ikke, at du varslede et stormvær. Du flæv mig ret, og jeg ved, at det var. Nana, hvad er der? Bare kom med det. Jeg tror bare sådan... Jeg ved ikke, om du så Simon og Frida. Jeg spørger lidt underligt. Okay. Hygger de så ikke bare? De havde det bare virkelig sjovt. Det var også fair nok. Jeg synes bare, det er sådan lidt... Du ved ikke, synes du ikke underligt? Nej, Nana. Det synes jeg virkelig ikke, det er. Jeg synes bare, det er hyggeligt. Nå. Hvorfor er du egentlig så sådan sur på mig? Nå, jeg er ikke sur på dig. Jeg er bare... Det har bare handlet rigtig meget om, at du skulle have det sjovt, og du skulle hygge dig. Og det er mega i orden. Men du kommer sidst kun til mig, når du har problemer. Kan du ikke lade det passe, Rik?
Jo, det gør. Og jeg synes også, det er fucking vigtigt, at du kommer til mig, men det, jeg synes bare ikke, at det handler om andet. Det er som om, at du kan have det mega sjovt med Carla og alle de andre, men med mig, så skal det kun handle om, at du har det dårligt. Jeg prøvede at spørge ind til dig derovre før. Ja, men ikke på den mest nice måde, vel? Du kan mig kredsen og alt muligt pis. Men... Ja, det gør så, at du bare lidt sart, måske, så... Nana, hvis du prøver at lægge mærke til det, så handler det næsten kun om dig hele tiden. Det kunne være nice, hvis du også nogle gange spurgte ind til, hvordan jeg har det. Så synes jeg da også, jeg prøver. Gør du virkelig det? Snakket med Carl Emil? Ja, det gjorde jeg. Hvad sagde han om ham det med os? Det har jeg jo lært, at jeg ikke skal sige til nogen. Nej. Så det fik han sgu ikke ud. Ej, det er godt. Eller... Ja, ej, vi fik bare... bare lige clearet nogle ting, tror jeg. Dejligt, ja. Og sorry, egentlig. For alle de der beskeder. Ej, det er fint. Det var nogle søde beskeder. Det er dejligt. Mm. Det er okay. Jeg har bare tænkt lidt, tror jeg. Mm. Sådan... Ja, sådan... På os over Roskilde. Blandt andet. Okay. Og så tror jeg ikke... at jeg helt kan lade være med at tænke på dig. Men... Altså... Jeg forventer jo heller ikke, at... du har det sådan, men... jeg har også bare brug for at være lidt ærlig, måske. Altså... Jeg er også... Jeg prøver at sige, at jeg synes også, det er fedt. Jeg synes, jeg er også glad for det. Jeg tror bare også, jeg synes, det er lidt svært. Ja. Det er nok også en lidt dum situation. Ja. En hyggelig, men okay. Dum. Okay. Ja. Så kompliceret. Ej. Kompliceret. Ja. Telt, det er ventet. Det ved jeg faktisk ikke. Heller ikke mit telt. Nej, ikke mit problem. Nej, jeg håber ikke. Det håber jeg heller ikke. Ej. Hvad er alt det der aftenskole-halløj egentlig, som alle de andre snakker om? Det er bare sådan en lille drøm, jeg har. Mm. Mm. Fortæl. Vil du gerne høre om det? Ja. Mm. Jeg ved det ikke helt. Altså, jeg tror bare... Jeg synes bare, det var så fedt, det der med, at man kunne ligesom starte noget sit eget. Og det gav bare muligheden for at kunne gøre noget, have nogle fede samtaler. Og ligesom blive inspireret og få idéer sammen med andre folk. Ja, spændende. Mm. Så vil jeg da komme til dit aftenskolehold hver uge. Vil du det? Ja, det vil jeg. Det vil da være meget fedt. Nu vil vi se, om... jeg ikke fucker det hele op. Ej, det er værd. Det skal da nok gå. Ja. Hvor lang tid egentlig har du vidst, at du var til piger? Mm. Det tror jeg faktisk altid lidt, jeg har vidst. Sådan... jeg var yngre og sådan noget, så kiggede jeg altid lidt mere efter de kvindelige karakterer i film og serier og sådan noget. Okay. Og sådan,
generelt bare fundet kvinder lidt mere attraktive end mænd, tror jeg. Okay. Ja. Men så startede jeg på efterskole, og så var det bare lidt lettere ligesom at tage drengene. Og så, ja, Carl Emil og sådan noget. Mm. Ja. Tror du, at det er fordi sådan, det er det, alle andre gør, sådan, det er nemmere? Ja, måske. Jeg tror bare, jeg er til begge. Du er til mennesker, kan man sige. Ja. Hvad med dig? Jeg tror bare, at jeg er lidt forvirret. Mm. På en god måde. Mm. God måde. Ved du, jeg skal bare lige finde ud af, hvem jeg er. Jeg er til os. Ja. Jeg ved vel heller ikke, hvem jeg er. Det har man heldigvis hele livet til at finde ud af. Det har man. Ja. No stress. Skal vi blive herinde, eller skal vi gå ud til de andre? Så vi kan da godt blive herinde, hvis du har lyst til det. Er du okay? Ja. Ja. Nej. Hvad? Hvem er mest tilbøjelig til at blive hentet af sine forældre i ambulancen? Okay, jeg går med op. 3, 2, 1. Det er jo bare, fordi jeg har en sød mor. Det kan komme og hente mig. Det kan være, at I alle sammen bare skulle skål på den. Tak for det. Hvem er mest tilbøjelig til at skubbe en i vandet? Ja. Ja. Jeg har sagt undskyld, så jeg kan ikke lige sige, hvorfor du skal bringe op igen. Du var lidt. Hvem er mest tilbøjelig til at falde under kævle? Den tror jeg lidt. Okay. Den tror jeg lidt. No. 3, 2, 1. Okay, jeg har en god en, Hvem er mest tilbøjelig til at sove i telt sammen med Simon og jeg? Okay, 3, 2, 1. Nej, nej, vælge, 3, 2, 1. Bum. Bum, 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 bum. Jeg er bare med dig, Fride. Jeg ved ikke, der er mange, man kan vælge fra. Hvem er mest tilbøjelig til at sove i telt? Nej, men lige sådan, hvem er Frida? Du er imellem det hele. Cornelia! Hvem er mest tilbøjelig til at lukke røven på Carl? Cornelia! Er det Carl, luk røven! Er det Bibak? Det er Cornelias tur. Hold nu kæft, der er ikke, altså hvad? Cornelia, hvem er mest tilbøjelig til at købe? Så hvad med Filippa? Vi har slet ikke sagt om hende. Carl, Cornelia! Så bro. Din tur. Var det ikke imens, du så Nana? Luk lige røven. Jeg siger bare sandheden. I har Nana og Simon, som lige er blevet kærester, eller hvad? Okay. I var ret langt væk ude på den der mark, det må jeg sige. To mine bedste venner går rundt og boller uden i for det. Carl! Bro. Hvad så? Bro, kom nu. Jeg skal lige snakke med dig. Jeg magter ikke det der. Hvad skal vi snakke om? Er det fordi, at skumfidus er helt sort? Nej. Skumfidus ligger seriøst nede. Nej, det er fordi, jeg har... Hvad så? Hvad går I for? Bro, du er nederen. Er jeg nederen? Hvorfor siger du det? Hvorfor skal du køre rundt i det? Jeg forstår det ikke. Altså, det er fucking irriterende. Jeg forstår ikke, hvad du siger. Du er pinligt for dig selv. Altså, jeg håber, du så kan se det. Du er fucking pinligt.
Det er dig, der går rundt og boller hele vennegruppen. Bro, hold op. Det skal jeg gerne. Så hvad er det med noget at gøre? Vi alle sammen ved det også godt. Jeg synes, du skal gå i fucking seng. Jeg mener det. Jeg synes, det er fucking nederen. Prøv jeg har tre problemer. Ja, og? Ja, vel. En af dem. Okay, et af dem. Det første er, at vi går ikke fucking i sengen nu. Det er vi først lige begyndt. Så kom nu. Og så er det sådan, næste. Bro, altså hvad? Jo, kom nu. Så toeren eller treeren? Ja, okay. Det næste er, at Isa, du skal fucking lade være med at drikke min. Der er ikke nogen, der drikker din fucking vin. Lå, prøv at kigge på hende. Hun fucking tager det hele. Der er ikke nogen, der gider din klamme vin. Altså. Og så er det sidste. Det er en god en. Du vil gerne høre, eller? Kom ind. Carla. Hvad mener du med Carla? Kom her. Prøv at kom her. Hun kan gøre lige mig. Jeg gør lige hende. Du er fucking god, mand. Fuck, mand. Jeg er fucking glad for dig. Nej, kig på mig, kig på mig. Shh, nej, ikke sig mere. Jeg er glad for dig. Hvor går du? Nej, kig mig i øjnene. Jeg fucking elsker dig. Okay. Sig det til mig. Sig det til mig. Carl, jeg skal også dig, okay? Ja, godt. Du skal i seng nu, bro. Nej, vi skal tilbage nu. Du er skør. Fordi Isum bliver fucking nødt med at drikke min vin. Hvad så? Carla? Jeg vil gerne i gruppesamarbejde, nej. Altså, vi har overhovedet ikke travlt med noget som helst. Lad os trække vejret. Du kan sige alt til mig. Det kan jeg. Ja, jeg har ikke sagt det til nogen før. Hvad så? Det var bare, det var bagefter solen. Så var der den her dreng og et teltur. Det gik bare over min grænse. Det er virkelig ked af. Det er fint nok nu, han er blevet smidt ud. Og det... Prøv, det er da overhovedet ikke fint på nogen måde. Det er da ingen, der skal udsættes for sådan noget der. Det er slet ikke okay. Det blev bare for meget i teltet. Det kunne jeg ikke. Det er så virkelig godt. Træk det over, Carla. Det er okay. Jeg er overhovedet ikke travlt med noget som helst. Yes.
han må være.